ses aldrig mere. Jeg skal ud og være filmstjerne. Tak for det, du er skøn i dag, Broder. Luder du. Det kan vi få lov at spille. Alt det der me too. Du er ikke til at forandre en skid. Det er ikke engang løgn. Mænd skal være bankable. Kvinder, de skal være fuckable. Det her, det er dit liv, som kaster til rollen som Tove. Du er misundelig, fordi du ikke har en pik. Du har sgu da heller ikke nogen pik.